ligger dernede ved trappen. Så kører det. Jeg tænker på den faldstamme der. Kan den trykke på ret? Nej, den hænger lavt. Altså det er den... Er det faldstamme og hvad hedder det? Taveren, jeg tænker på. Taveren er lige meget. Hvis faldstamme trykker på ret. Du skal vende så han der, kan det nok? Ja. Ja, det kan jeg ikke lide. Jo, det skal det. Jeg fik en masse røverhistorier i morges. Om folk, der havde fået lavet fundament til forkert sted på deres grund. Nå. Så ruller det. Så ruller tagrenden. Nej, det var den ikke. Nej, ja. Så skal der bare. Ja. Jeg er sammen med mig. Ja, det Konen er ude at blande sig, når du er der og sætte det. Ja, det står der. Men altså, jeg har også sat fundamentet der. Det kan se sammen det hele. Nej. Hvad? Nej, Jeg går under dig. Ja. Hvad skal vi ramme? Vi skal heroppe, kan jeg se. Ja, hjørnet der skulle lige klart stå på. Der skulle lige være en 1,5 centimeter og udover. Det passer røret det, eller hvad? Tagrangen? Nej. Det var godt, ja. Hvad siger du? Ja. Vil du bruge det her sted, for så kan jeg lige... Jeg ved det.
Bare stå. Det kører. Hvis du bare styrer det, du kigger ikke på det. Nej. Så det skal vi holde. Altså. Lukke med ydersiden her på stenen, du har der. Og den så lidt ud over dernede. Ja. Du har en centimeter heroppe nu. Ud over en lille bundmeter. Sådan der. Det er første gang, jeg prøver det. Det værste er altid skadet. Ja. Det skal jeg have 10. Så er det den svære toer, vi vil gerne høre om. Ja, Peter, nu må du selv overtage. Jeg gider ikke det her. Jeg kan ikke finde ud af det. Er lige der?